Der skal en nøgle til. Der er hende der, der er hende der igen. Jeg er i den der main hall der. Ja også. Ish. Godt så. Og jeg er oppe ovenpå. Okay, dumme lorte der. Jeg er ude på en terrasse nu. Okay, nu. Hvorfor er det jeg lagger så meget lige nu? Faktisk pænt i tæerne. Der er kampister! Oh. Vidste du godt, du kan trykke på X? Nå, så vender du dig hurtigt. Ja, det fandt jeg ud af til sidst. Ja. Hey, der er noget fra Mia her. Blue Dog's Head. Det virker som noget man skal bruge. Så er der cocaine der, eller hvad? Cocaine. Nu har jeg ikke mere plads i mit inventory, det er sådan lidt rimelig surt. Husker du også at combine ting, eller? Jeg kan ikke finde ud af hvordan det virker. Jeg skal tilbage til det ene rum. Åh ja. Jeg kan også godt bruge dem her. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. I just want you to know that wasn't me. You know, you don't know what happened. And what? There's so much that you need to know. There you are. But two tests on the open map. Scare, young lady. The fuck? I can't let her catch me again. Det spil her, det er så freaky, man. Jeg vil egentlig bare sige, det er en bedre version af fucking af Outlast. Ja. Yeah. Over here, mommy. Jeg kan ikke putte ting herind. Hvordan kommer jeg videre der? Så der. I am sick and tired. Oh, sick and tired. Hvad fuck skal jeg? I am sick. Er du lost eller? Ja. I need to hide.
Jeg tror ikke, der er nogen. Jeg er i den der video der med Mia. Åh, oh, den. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hide. Hvor der er jeg død? I need to hide. I need to hide. Why are you putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? Jeg ved, når hun catcher mig nu. I don't understand you at all. This is a gift. Oh shit, der er en sko. This house has seen more than you can imagine. And it knows. You just don't understand. Or is it? Nej, nu er han vel ikke gået ud af her. It's right fucking there. Jeg får så dårlige næver af det her. Det er helt andet. Er du ude af den der video bare nu, eller? Nej, næsten. Er du også derinde mit fucking headset? Lige nu arbejder med det der skyggebillede noget. Men jeg kan seriøst ikke finde ud af det her rotate system. Nå, det er der rotate. Ja. Det er sådan, kan der ikke bare være sådan, så man kan rotate med taster? Åh, det kan man. Men ikke op og ned, det er sådan lidt nederne.
Sådan der, fik den sata pikker ned med. Godt så. Hvor er det, jeg skal hen så? Den her vej. Åh ja. She loves you. She wants us to be a family, goddammit. You. You. All you have to do is accept her fucking gift. Fuck, it's slow, man. Nej, hvad? Nu er jeg fucked. Fucking insane hende der, mand. What the fuck? Er du kommet videre? Jeg er stadig i det der fucking... video. Ja. Så du skal få lavet sådan en edderkop på et skyggebillede. Så skal du ind i væggen. Og der er jeg stuck nu. Hvordan kan det være, at hun kan åbne den dør, jeg ikke kan? Ved du sgu ikke. Okay, jeg skal have lavet en edderkop. Og det her kommer fandme til at tage lang tid. Jeg kan ikke se en edderkop i det her, hvordan? Du er inde og blive et, eller sagt du, nu har jeg kæmpet for det her. Hvad fuck skal man? Hvor lang tid tog det dig at lave den her fucking edderkop? Omkring en et minut eller to. Jeg er fandme dårlig til sådan noget skyggepisser. Fuck. Kom nu, den er der. Fucking.